Hvor er du? Jeg er her. Der står en boksepude lige foran jer, og den skal i træning. Så... Der var den. Ja, sådan. Ja, sådan der. Drenge, nu skal I ind i ringen. Ind. Den okay. Anden vej. Så der var lukket. Det er hurtigt. Hvem vinder denne duel? Bliver det Hjalte med de lange og lidt slappe arme, eller bliver det Tjelle med de korte og ret langsomme ben? Ej, kæft, mand. Kæft, det er nøjeren, det her. Ej, hvor er det sindssygt, det her. Hold da. Der tror jeg, jeg fik nogle gode point. Gør det? Ja. Men det er svært at vurdere, ikke? Ja. Hvad der tæller. Ja. Og hvad der ikke tæller. Men lad os få, få en afgørelse. Hvad siger du, Philip? Overdommer her. Vinderen er... Ja! Det var en tæt kamp mellem Hjalte og Tjelle, som begge formåede at sende en god håndfuld tæsk afsted. Det blev dog i sidste ende lidt overraskende Hjalte med de slappe arme, der slog hårdest, og vandt 2 ud af 3 runder i ringen. Tillykke, Hjalte. Hvad så, Tjelle? Nu skal du funde lynene ud og bokse mod en ægte bokser. Jeg kan ikke alligevel. Jeg skal noget. Det kan være, du skal prøve at øve dig lidt mere på en sandsæk eller noget. Stakkels Tjelle, han skal altså nu have til en af Danmarks sejeste boksere. Han kan slå en proper næve, Patrick Nielsen. Hej. Hej. Så er vi klar? Ja, det er godt, du. Jeg har banket ham lidt igennem for dig, men jeg er sikker på, at du kan gøre det 1000 millioner gange bedre, end jeg kan. Nu skal vi vise, at jeg er lidt ældre end en ungdomsbukser. Betyder det så, at du har gigt og er mega langsom? Det betyder, at jeg slår lidt hårdere og lidt hurtigere end en ungdomsbukser. Er du egentlig bange, eller du virker sådan lidt provokerende lige nu? Ligner jeg en, der gerne vil ud, måske? No. Pas på, paraderne op. Kom nu. Kom nu. Jeg vil være dræber. Kom så, Tjelle. Du vil have kørt om 13. Eller? Tænd det. Lige godt holdt ud, Tjelle. Kunne du mærke dem? Ja, den slog lige luften ud af mig. Ultra. Når og hvor det passer dig. Hop ind på Ultra-appen eller dr.dk/ultra.